Jeg hedder Jonas Larsen. Jeg er 15 år gammel. Jeg har svømmet konkurrencesvømning i 1,5 år, og så har jeg svømmet på nogle øvehold i flere år. Man skal altid varme op, men hver torsdag der træner vi en time. Vi laver rygbøjninger lige nu, og det er rigtig hårdt. Jeg synes, det er helt i orden at træne med nogen, der ikke er handicappede. Jeg synes, det går helt fint, i hvert fald i den her klub. Det jeg godt kan lide ved at svømme, det er, at der er så meget konkurrence i det, og hvis man nu for eksempel ikke vinder et løb, så er der ikke andre at give skylden end sig selv. Så ligesom for eksempel til håndbold, der kan man give målmanden eller angrebet skylden. Det kan man ikke i svømning. Jeg synes, den bedste stilart, det er crawl. Det jeg godt kan lide ved crawl, det er, at man svømmer det rigtig hurtigt. Jeg tænker godt nok på rigtig mange forskellige ting, når jeg ligger og svømmer. Det kan være lige, hvad jeg skal, når jeg kommer hjem, eller hvordan dagen er gået, eller hvad jeg skal i morgen, eller sådan noget. Det kan være alt. Mit mål med svømning, det er at komme til OL i 2012, og så rykke op på landsholdet. Jeg har tænkt mig at træne til OL, sådan at nu er jeg lige rykket op, så jeg træner 4 gange om ugen. Og det skal meget gerne blive 1-2 gange mere om ugen i hvert fald, her inden for det næste års tid. Og så har jeg bare tænkt mig at klø på.